Det meste af dagen har det regnet. Jeg har også slappet lidt af deroppe efter nogle lange dage. Og kørt ned til elven nu her. Jeg kan se, svalerne er i gang derude tæt på overfladen. Men regndropperne, de falder tæt. Tænker på lige at tage ud og prøve at se, hvad der sker. Det er dejligt at komme på elven. Også alene. Det er også hyggeligt at guide og være social. Så det er jo begge dele, der er godt. Her ser I vandet, under vandet, hvordan det ser ud. Disen den lagde sig sådan nogenlunde tæt. Men lyset vandt over, og varmen opløste. Jeg jagtede selvfølgelig for ører. Sluttede af med en flot stalling. Inden jeg så tog ind. Jeg synes, jeg havde fået nok med det øje og et par stallinger i nettet. Så var det nok for mig. Og der var godt nok en masse sværmende vorefluer. Men alt skal jo have en ende. Også en god fisketur. Håber, I synes godt om billederne og filmen. Jeg nyder det i hvert fald selv. Det er dejligt at gense. Så hæng på derude. Jeg skal nok også ud i dag.